Her er tre forskellige keramiske værker, som repræsenterer tre forskellige perioder i mit kunstneriske virke. Den drejede krukke, som så er overfladebehandlet og brændt med flere forskellige typer af glasur. Og til sidst ligger der et lag guld, som er rent guld, der bliver brændt fast i glasuren. Og det med at brænde guld fast på glasur er en gammel dekorationsteknik, som man især har brugt på fine tallerkener. Og det, at jeg så dækker hele krukken med guld, gør jo, at jeg fjerner fokus fra dekorationen, men får en overflade. Og det, jeg synes, der er sjovt, eller interessant, måske mere end sjovt, er, at det er ret svært at se, hvad er det egentlig for en materiale. Er det her et sølvsmedarbejde, der er banket ud og forgyldt? Eller er det sprøjtemaling med guldeffekt? Bortset fra, at det har det der særlige guldskin, og det har alle farverne, farverne bliver reflekteret forskelligt afhængig af lyset. Så det er den ægte vare. Den her vase er en arketype. Det er en krukke, som typisk man ville kunne genkende fra den græske kultur, hvor der er overfladen er dækket af mønster. Men det mønster sidder selvfølgelig oftest direkte på krukken. I mit tilfælde har jeg så valgt at netop kombinere de to forskellige elementer i keramikhistorien, vaseformen og ornamentet. Men ornamentet har fået sit eget liv og blevet tredimensionelt og sidder så uden på krukken som den her arabesk, man kan følge med øjet. Og serien Horovakui handler om angsten for det tomme rum, som de græske vaser også havde som samlende element, at der er dekoration overalt. Og det er så min version af en 2015 i det her tilfælde krukke, som er dekoreret. Cylinderen, det er et rør, som er neutralt, og derfor på grund af dets neutralitet har jeg ikke så lang tid undersøgt, hvordan er det, jeg kan, eller hvor meget kan jeg gøre ved overfladen, fordi den giver ikke noget tilbage, så at sige. Overfladen er fuldstændig neutral i forhold til at blive bearbejdet med glasur og med farvelag. Når formatet her vokser så voldsomt, som det gør, så kræver det af mig, at jeg er skarpere og mere præcis. Samtidig med, at jeg også kan være spontan på en helt anden måde, fordi jeg ikke er vant til at stå fysisk over for et format, der er større end mig selv. Jeg møder noget, som jeg forventer, og som jeg forventer, jeg har en eller anden kontrol over. Det fantastiske er, at det har jeg så ikke. Og det betyder, at jeg angriber det projekt, som jeg troede, jeg vidste, hvordan jeg skulle håndtere, med en fantastisk stor frihed. For at få det så stærkt som overhovedet muligt, skal jeg gentænke det, som jeg normalt kan. Nu får jeg en form, der er voldsom, der angriber dig fysisk som betragter meget, meget markant. At jeg så også ønsker, at både formen og farven og strukturen skal være endnu mere aggressiv, om man så vil sige det, for at det simpelthen er noget, man ikke bare går ligegyldigt forbi. En stor del af min kærlighed til det materiale, jeg har valgt at arbejde med, netop det keramiske, handler om glasurens samspil med leret og lerets overflade og struktur, hvordan den påvirker de glasurer, jeg vælger at lægge på. De glasurer, jeg laver, er nogle, jeg har udviklet, og jeg har udviklet dem efter den teori, som opstod, da jeg gik på en designskole i Paris, hvor det handlede om at lære at lave den perfekte, industrielle, risefri glasur, og alle de ting, man skulle undgå, for at den ligesom ikke begyndte at opføre sig mærkeligt. Og alle de ting, som man skulle undgå, var så dem, jeg begyndte at dyrke, for at få glasuren til at blive noget helt andet. Så hele min fascination ligger egentlig i fejlen og i det, som er
det uønskede. Og den måde at få glasurerne til at gøre noget, der fysisk påvirker overfladen helt uforudsigeligt. Og det uforudsigelige eller det kaotiske, synes jeg, er utrolig spændende. Netop fordi jeg kan planlægge, jeg kan forestille mig, og jeg kan have stærke ønsker, men jeg kan faktisk ikke rigtig kontrollere det eller styre det 100%. Og det liv, der kommer på den her måde, er der, hvor jeg synes, at overfladen og farven kan blive vedkommende. Og jo længere jeg kommer væk fra det udgangspunkt, jeg i virkeligheden har startet med at have, jamen jo større kompleksitet og jo større skønhed, synes jeg, der opstår med glasuren. Det går hånd i hånd, både farven og strukturen i glasuren. Det er ikke kun glasuren eller strukturen i leret, der er afgørende for, hvordan det endelige resultat er. Det er også glasurens beskaffenhed, som i sig selv har en tredimensionalitet og en struktur i sig. Og alle de her ting kombineret giver så et færdigt resultat, som er meget komplekst og som i en vis grad er svær at styre, men derfor overrumplende og nogle gange også sådan vildt. Ja, jeg kan blive begejstret. Den er faktisk en skideflot glasur. Bedre end jeg havde håbet. Levende. Nuanceret, kompleks, og så, ja, det er et mesterværk.